jeg kommer i hvert fald til at savne, det at man har sine bedste venner rundt omkring en hele tiden. Det kommer jeg til at savne rigtig meget. It's a good thing tears never show in the pouring rain. Oplevelserne og fællesskab og sådan noget. Masse venner. Ja, en masse venner. Ja. Det, der er møg, og det vil ikke være det samme uden det. Jeg kan så godt sige, at det har været 2 fantastiske år. Ja. Just a sweet pain of watching you back as you walk, as I'm watching you walk. Sammenhold og folk, der hygger sig, og man har tid til at være sammen med hinanden, og der er ikke nogen sådan ting, man ikke må. Og det bliver lidt hårdt at sige farvel, men man skal også videre. Man kan jo ikke stå stille hele ens liv. Ja, og det sammenhold, der er på skolen, og at man snakker frit med alle sammen. Og føler sig tryg og bare kan nyde det. It's a hard thing faking a smile when I feel like I'm falling apart inside. Jeg vil savne, at der altid er nogen, man kan være sammen med. Og sangtimerne. Fordi det lyder underligt, men når man... Her, der synger vi jo sådan tit. Men når man så kommer hjem, så er det bare sådan... Ja, der får man ikke lov til at synge. Ja. en masse venskaber og en masse fede oplevelser, som man aldrig vil glemme. Noget som en efterskole i forhold til, at man er hjemme i en familie og i folkeskole og alt muligt andet. Og vente sig til at have folk omkring sig hele tiden, så at man ikke bare sidder og drøner af, men der hele tiden er nogle mennesker, man kan sammen med. Og så lære at udnytte det, når man har chancen. Og man har lært utrolig meget. Man lærer også mere, end man gør i folkeskolen, fordi du lærer sådan mere om det virkelige liv, hvis man kan sige sådan. Venner sammenhold. Ja. Det bliver det sværeste at komme væk fra. At være sammen med folk hele tiden. Jeg tror, det bliver alt for stille, når jeg stopper. Det bliver puha. Jeg kommer til at savne det hele, synes jeg. Det med, at jeg kan rigtig godt lide, at der er mennesker omkring en hele tiden. Og der er nogen at snakke med. Så jeg tror, det bliver i hvert fald... Det bliver meget stille at komme hjem til forældrene, måske. Også meget af de mennesker, man har gået sammen med. Det kommer man til at savne fremover også. Vennerne. Ja, fællesskabet. Også lærerne lidt. Lektierne. Man har haft et fantastisk sammenhold og en fantastiske minder herfra. Man er jo sammen hele tiden, og det tror jeg kommer til at savne rigtig meget. Sammenhold, en masse gode venner. Ja. Fællesskab, det man er sammen om det, og man er glad for hinanden, og man kan snakke med alle, og selvom at man måske ikke, der er nogen, man ikke snakker så meget med, så kan man sagtens gå hen til dem stadigvæk. Ja, frygtelig mange nye venner. Dejlige bekendtskaber, man aldrig vil slippe igen. Og lære også, forhold til lærer, det synes jeg virkelig er godt. Ja, det er helt anderledes. Den får virkelig også til sådan. Ja. There's a moment to seize every time that we meet, but you always keep passing.